convite. Até. En tegneserie er sådan noget Ben og Bob. Ja, jeg har set. Den er vist nok blevet rimelig populær. Jeg hørte i går hos noget Stenens dybe nordmand fortælle en Ben og Bob-historie. Jeg gør også ikke noget tøj på. Hej dreng, hvad så? Er I ude at fyre den af? Ja, det kan du høre, men det var troen, mand. Hvad er der her? Hold da! Hold da! Hvad så, psyko? Hvad? Jeg tænkte på, om vi ikke har lyst til at tage med og fyre den af i aften for vildt. Jeg tænkte, vi har to flasker vodka og mad mange joints og sådan noget, som vi kan fyre op under, inden vi tager med eller byråd. Og selvfølgelig vil vi det. Hvor skal vi mødes? Jamen, vi er også i Nordvest kl. 21. Nej, jeg gider altså ikke til sådan et skøjet kvarter. Kan vi ikke bare mødes et andet sted? Se, hvis det kan på den måde, mand. Så giver jeg fucking taxa. Okay, fedt. Så kommer vi. Jeg er sikker på, at datter, du gerne vil med. Nej, det er ret vildt med at spille Bob Rip, så. Går det godt, mand? Jo tak. Det går på klageligt, mand. Vi har sgu da fået råd til vores farfjernsyn og PlayStation. Hvad synes du om mig? Om dig? Du er den smukkeste kvinde, jeg har set i mit liv. Det er det. Hvad synes du om mig? Første gang, jeg så Slim, tænkte jeg, sikke en drengerøv. Han er ret utjekket. Han er restløs. Utilregnelig. Underlig. Og uansvarlig. Hvad er det, du godt kan lide ved Slim? Alt det, jeg lige har sagt om ham. Ej, hvad? Hvad synes du om mig? Jeg synes, du er nørd. Right, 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 vi kan fucking samle for vores egen plade sammen, mand. Der skal være dit datter dut på kort. En softfigur lige fra glamour tager mig med ud på en tur. Når friends og alle de kigger forbi, føler jeg mig let og fri. Jeg har tænkt over det, du sagde. Hvad for noget andet? Jeg siger så meget. At jeg er en bimbo. Jeg vil ikke være en bimbo. Jeg vil gerne videre mit liv. Så sådan er jeg bare ikke længere. Er du sikker på det? 100%. Jeg er virkelig ikke så cool, som du går og tror. Hey. Det er bare en facade for at klare hverdag. Hjælp mig, Slim. Hey. Hvad for kører du det? Hey. Det er for helvede, mand. Du er... For helvede, mand. Hey. Hvad jeg skal gøre, så kan jeg ikke sove i nat. Okay, prøv at høre. Ligesom en surfer, ikke? På havet, ikke? Så skal du bare holde fast i brættet, ikke? Og så holde balancen på det der bræt der, ikke? Mens du har gang i dine bølgeridninger, ikke? Og hvis nu du ryger af, ikke? Så skal du bare hoppe op på brættet igen, så ja, det er det. Op på brættet igen. Ikke? Ja, hey. Nej. Hvad så, der ikke er nogen bølger? Så skal du gøre ligesom en fisk. Sådan en fisk, der bare svømmer ned under overfladen, der hvor der ikke er nogen strøm. Og så skal du bare svømme dernede, hvor der er helt stille og roligt. Hvor du bare kan være i fred. Tak. Jeg har det allerede meget bedre. Hvad har du brug for? Sådan en som dig, som jeg ikke behøver at være cool overfor. En, jeg kan snakke med. Og som holder om mig, når jeg har brug for det. Prøv at høre.
lad være med at gøre noget som helst. Du skal bare slappe fuldstændig af. Så bare lad være med at tænke på alt det, som du ikke har. Og vær glad for det, du har. Og for at du eksisterer. Fordi at life is sweet. Life is... det er godt. Var du så... det var smuk sagt. Vil du være min kæreste? Ja.